Da jeg var barn, der troede jeg, at jeg skulle vokse op og være opfinder. Hvordan man kan skabe innovative IT-produkter og løsninger, som ligesom tager højde for brugeren og hvordan brugeren bruger det. En af de måder, vi forsøger at involvere de studerende i undervisningen, er ved, at vi blandt andet arbejder med nogle objekter eller nogle designs eller nogle interface, som de studerende de kender i forvejen. Teknologier, som vi umiddelbart tager for givet, men som man vil ligesom at belyse det med nogle teorier eller nogle metoder fra det informationsvidenskabelige felt, kan ligesom forstå, hvilken betydning de har for brugen, eller for samfundet eller for menneskene.